It is winter raging outside, all the colors turning white. I'm suffering from a feeling that everything's not right, 'cause my world's falling to shadows and I'm going through the night. Seems like nothing in the sight, but I'm gonna find the light, 'cause I know where I'm going and there is no sacrifice. And I see it in my eyes, if I fall then I will rise, if I fall then I will rise. And the road full of snow is crunching under my feet, and the world still keeps turning and turning. Og så har jeg fundet den her babyforsut til Hollys babyborn. Den vil hun blive rigtig glad for. Så den tager jeg. Så vil jeg købe det her modulersalt. Det er super fint. Ja, det vil jeg købe til hende. Og så selvfølgelig den her babyborn-sut. Så har jeg også taget nogle sæbebobler med. Det er altid sjovt. Så fandt jeg også lige en Vianna malerbog. Det vil hun elske. Super godt. Så fik jeg lige købt lidt. Super. Hej. Hej. Nu er mor lige kommet hjem med gaver til dig. Jeg har bare set, hvor mor er til. Ej. Og prøv at se, hvad der er med. Prøv at se, hvad der er med. Og så man kan lave nogle figurer. Åh, nogle figurer. Og der er næste gave. En Vianna-malerbog. Ej, så kan du male Vianna. Ja. Ja. Hvor er hun fint. Så har du fået en sut. En sut til din babyborn. Ja. Og så sæbebobler. Der er på pusse. Det må du da gøre. Tænk, hvis den lander på dig. Og tjern. Oj. Ej! Ah! Men så er lige på dig, baby. Ja. Og det er en boble. Åh! Oh, hvor er du god, skat. Og så har vi to lige været Kvickly. Og hvad valgte du der? Pyjamasheltenbold. Pyjamasheltenbold. Du elsker pyjamashelten, ikke også? Hvor er der? Ah! Åh! Oh. Jeg tror, jeg lige halvt din her bord er væltet. Åh, det var sejt. Var det sejt? Tak for tusind dager. Jeg elsker dig, mor. Nå, hvor er det så, skat. Jeg elsker også dig. Og så fik jeg også lige købt nogle af dem, jeg bare lige vise dig. Det er jo ikke som sådan. Det er jo ikke rigtig en gave. Det var bare lige nu, mor. Før. Prøv lige at se de her. Er det mine? Kobberbukser, kommer lækkert. Er det mine? Ja. Hvor er du sej i dine nye bukser, skat? Ja. Og er du god til at pusse bobler? De kommer over det hele. Er det mere? Mhm. Wow, hvor er du god, skat. Du er virkelig god. Og så har jeg jo lige været i Kvickly at handle. Jordbær og salat og muffins. Og vi skal have hjemmelavet burger i dag. Og så har de fået koldskål. Jeg elsker koldskål. Så det er bare super lækkert.
Så har jeg fået lavet lækker hjemmelavet burger. Salat, agurk, tomater, løg og ristede burgerboller og nogle pomfritter og lidt dressing og bacon og bøffer med ost. Super lækkert. Vil du have salatmajonæs på? Den der, den rigtige. Nå, den rigtige. Nå, den her er min i majonæs. Okay. Du har allerede gået i gang med de ristede løg, hva' skat? Skal jeg ikke smøre din majonæs ud? Nej, tak. Nå, okay. Vil du bare have den sådan der? Okay, vil du have en bøf? Da vil jeg have en tomat. Ja, men tror du ikke, man skal skabe? Ja, sådan der, det ser godt ud. Vil du ikke have noget, Maja? Ja, vil du også have remoulade? Ja. Okay. Så skal mor lige tænke, hvad hun skal have i. Flot, skat. Jeg tror, jeg skal have en... Og så tager jeg lige nogle agurker her. Og så tager jeg lige nogle... Det tager jeg godt lige. Okay, skal vil du have bacon? Mm. Bacon. Her er en masse bacon. Hvor er du god til at lave din, skat? Jeg tror, jeg skal have lidt... vil du have burger dressing? Jeg kan ikke lide det. Nå, okay. Jeg har små smette, men jeg kan ikke lide det. Okay, skal jeg prøve? Sådan der. Ja. Hov, vil du have, vil du have pomfritter? Mm. Nå, tak. Må vil du have pomfritter? Ja. Okay. Så tror jeg egentlig også, at min er ved at være færdig. Så tror jeg, jeg vil klappe den sammen. Det tror jeg også. Nå, er du god, skat. Ej, hvor er du god. Sådan. Sej, skat. Jeg synes, din burger ser god ud. Jeg tænker den også. Prøv at tage den sådan her. Man må godt blive fedt, når man spiser burger. Er den god? Mm. Åh, den ser god ud. Hvad? Kan du ikke smage bøffen? Kan du ikke smage bøffen? Men den er der altså. Det ser lækker ud, skat. Nu vil mor også spise noget af hendes. Jeg håber, I nyder så med, og vi ses!